Jeg er 18 år gammel. Jeg dyrker triathlon, som er svømning, løb og cykling. Vi er på vej til Østers Strand for at svømmetræne lidt, og det er faktisk mit første åbenvandspas i år. Så det bliver lidt sjovt, og det bliver garanteret også koldt, men det er altid spændende, så det glæder jeg mig til. Jamen, vi er her fordi, at jeg skal køre stævnet i Fredericia. Det er en del af DM-serien. Det skal jeg køre den 3. august. Og derfor er det rart at få trænet, hvordan det er at være i det kolde vand. Når vi er færdige med svømningen, så kommer vi op mellem de to broer derhen, og så løber vi op ad skrænten, op til skiftestationen, op på den anden side af volden. Og så er det altså bare så hurtigt som muligt af med våddragten og afsted på cyklen. Følge det program, som min træner han har lavet, og med hensyn til cykling, så er det meget varierende. Nogle gange så kunne det være 30 km rolig cykling, bare for at få benene i gang og sørge for, at de stadigvæk fungerer. Og andre gange så er det også op mod 100 km. For eksempel så har jeg lige været ved Gardasøen i 14 dage, hvor jeg havde 22 km bjergkørsel op ad et bjerg, der hedder Monte Baldo, hvor at der fik vi cyklet 101 km, fordi at bjerget lå lidt langt væk, og det er også super fedt. Så det er meget varierende med cykeltræning, men de 20 km de bliver kørt rigtig, rigtig hurtigt. Og når jeg siger rigtig, rigtig hurtigt, så er det med over 40 i snit. Og det gør almindelige mennesker ikke, og derfor kræver det en del træning, og det kræver, at man er dedikeret til det, man laver. Det her det er faktisk fra det allerførste stævne, jeg har kørt. Det var i sommeren 2004. Hvor det var en lille duatlon ind i byen. Jeg løber cirka 40-50 km om ugen. Det er lidt forskelligt, hvor mange gange om ugen det er, og hvor langt det er. Men cirka 12 km hver gang. Nogle gange. Når vi er færdige med at cykle, så kommer vi ind, og så stiller vi cyklen her op ad de bike racks, som er opstillet til cyklerne. Smider cykelskoene på med løbeskoene, og så løber vi ud herhenne og fortsætter den vej. Mikkel Jensen, Thomas Stange Hansen, Mikkel Akker, Jakob Pedersen Bak og Emil. Og Fredericia, vi må gerne lade Mikkel mærke, han kører på hjemmebane. Stort bifald til Mikkel Jensen.
så til jer på en time. Føles ikke særlig godt. Godt, Gustav. Ikke 100% tilfreds. Det går sådan nogenlunde. Jeg føler egentlig, jeg har dårlige ben ude på cykling. Svømningen går rigtig, rigtig godt. Kommer med ind efter cyklingen, hvilket også er... Ja, super godt. En lidt større gruppe, end vi plejer at være, hvor der kommer til at sidde nogle løbere, som løber rigtig, rigtig stærkt. Så kommer vi ud på løbet, og til at starte med føles det egentlig rigtig, rigtig godt. Og bliver måske også lidt for ivrig, og kommer til at løbe med nogle af dem, som jeg måske nok godt vidste, at jeg ikke kunne være med. Det var ikke til min fordel i dag, men det kan være, at det kommer senere hen. Vi må håbe. Er moren glad for i dag? Ja, og stolt. Jeg synes, de har gjort det godt. Den store hende, den her hende, det er sgu nok den, der betyder allermest for. Det er, hvad det hedder, årets mandlige idrætstalent 2011. Og den betyder som sagt rigtig, rigtig meget. De fleste af dem, der hænger her faktisk, det er fra fodbold. Der er også faktisk nogle få medaljer, som betyder rigtig, rigtig meget for mig. Blandt andet den her. Det er jo faktisk et jysk mesterskab i fodbold. Så de fleste af de her pokaler herovre, det er også klubmesterskabspokaler, kan jeg se. Men det er for aldersklasserne, så det er mere årgangsrelateret. Det her, det er for hele klubben, så den betyder lidt mere. Nej, ikke så nervøs. Jeg er mere sådan, lidt sådan op at køre over, vi snart skal i gang for sidste gang i år. Det skal nok blive godt. Det skal nok blive en god sæsonafslutning, håber jeg. Skal jeg holde eller noget? Du skal bare slippe! Tak. Skal jeg ikke holde? Du skal bøje dine skuldre tilbage, Mikkel. Du skal ikke holde noget. Jeg tror lige, vi skal have Morten til at hjælpe, måske. Hvad? Er den samlet der nu? Ja. Så skal I bare give den. Det er det, vi ikke kan. Prøv nu lige at slippe, Mikkel. Så lukker så. Sikker på, at den er samlet? Ja, den er sådan. Slip nu for fanden. Så jeg kan komme til. Hvor er det, den stopper hun? Det er der. Der. Ja. Sorry. Altså, specielt min far, han hjælper mig utrolig meget. Specielt med at komme rundt til stævner og sådan noget. Og det er super fedt. Og han har også været god til at hjælpe med transporten til træning. Og også min mor. Og min mor er også med så tit, hun kan og har overskud til det. Og det synes jeg egentlig, det er rigtig, rigtig tit, og det er super fedt, at de begge to er med på sidelinjen til at bakke op.
Og det gør også det hele lidt nemmere. Det bliver svært at klare det hele uden dem. Men de kan I bare lige henlægge til os. Hvordan er alderen? Til sidst. Jeg glæder mig til at få en pause og få det hele lidt på afstand. Og så komme til at træne rigtig, rigtig meget hen over vinteren og få det hele til at spille til næste sæson igen. Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg blev olympisk mester i 2020.